tja bøtnen i Vestmanna. Kjør så vel, Morsten. Tak. Og der var lyd på, sådan. Er det for højt? Det går. Godt. God formiddag. Og tak fordi, at jeg må komme her og fortælle en lille smule om, hvordan vi arbejder med rørsler som Namsfjord Lambo i hverdagen i Vestmanna. Vi arbejder med det, der hedder pædagogisk idræt, som er en bevægende pædagogik. Skal det se, om jeg kan finde ud af den her? Det vil den ikke. Fik du den her til virkbordet? Det var den samme, jeg har brugt. Der. Sådan. Aha. Godt. Jeg er ikke så vant til det her. Jeg er pædagog. Men en lille smule, lige lave et lille kort program her. En lille kort introduktion, og så kommer jeg lidt ind på, hvem vi er. Og så kommer jeg ind på, hvordan vi arbejder med pædagogisk idræt. Jeg kommer til lige at snakke en lille smule om, hvad er grundtankerne bag pædagogisk idræt. Og det er sådan ligesom for at få konteksten med. Og så kommer jeg ind på, hvad for vores overvejelse var på dagstunden til Vestmanna til at gå i gang med at arbejde med det her. Og så til sidst, hvordan vi arbejder med det i vores dagligdag. Og aller sidst, hvis der er tid, nu er jeg gift med en forsker, så har jeg taget lidt nyere forskning med, bare for at tilfredsstille hende. Sådan er det. Jeg hedder Morten, og jeg er uddannet pædagog med idræt i speciale. Men jeg er uddannet længe før det hed en bachelor, så jeg er nok den eneste ikke-akademiker, som er på her i dag. Og det må I så leve med. Ellers så har jeg siden 2019 arbejdet med idrætsinstitutioner. Først op på Løkman Braid, hvor vi blev certificeret idrætsinstitution, og så siden 2021 ude i Vestmanna. Så har jeg en bred idrætsfaglig baggrund, mest inden for håndbold, men har dykket lidt af hvert. Så det er ligesom min baggrund for at være her i dag. Så jeg er måske praktikeren. Daginstitutionsområdet i Vestmanna, det består af de 3 afdelinger, I ser her. Den, der er i baggrunden, det er vores udebørnehave, hvor de ældste børn går. Så har vi over til venstre, eller jeres højre side selvfølgelig, en integreret børnehave og vuggestue. Og så i venstre side her har vi vores fritidsskole under Laknemistøen, hvor der går 65 børn. I 22 gik vi i gang med et projekt til at blive certificeret idrætsinstitution. Og det gik vi i gang med, fordi at vi havde lyst til at arbejde noget mere med bevægelse og få noget mere bevægelse ind i vores dagligdag. Og så var vi igennem et forløb, som I kan se, jeg har bare vedlagt selve forløbet herovre. Men vi gik i gang med det, fordi at vi havde et ønske om at få noget mere bevægelse ind, og også få noget større viden omkring, hvordan man kunne arbejde med bevægelsesglæde i vores dagligdag. Som Louise var lidt inde på, hun snakker om det med, at børn bliver mindre og mindre aktive. Det er også noget, vi har oplevet. Det er ikke, fordi børn har mistet lysten til bevægelser, fordi hvis I nu tager et vuggestuebarn, så kan I tydeligt se, hvis I går ind og kigger i en vuggestue, jamen når de lærer at tage det første skridt og sådan noget, så har de slet ikke tid til at sidde stille. Men der går heller ikke ret længe inden, at vores små kære børn, de kan finde ud af at swipe på en iPad og alt muligt andet. Og det er ikke en aktiv aktivitet. Der sker en masse op i hovedet, men kroppen er ikke rigtig med. Men jeg tror ikke på, at det er fordi, der er kommet dognere børn. Jeg tror ikke på, at børn er dogne. Jeg tror, at børn har lyst til at bevæge sig. Og det er så noget af det, som vi gerne vil arbejde med i Vestmanna. Hvordan kan vi gå ind og sikre, at vi får et bedre miljø, hvor børnene har mulighed for at bevæge sig og skabe rørsleglæde, som vi arbejder med, og som ISF også har taget til sig i 22. Det blev jeg rigtig glad, dengang jeg så den folder, som jeg kunne der. Ellers så kommer jeg ind på om lidt noget omkring de her grundtanker, som ligger bag den pædagogiske idræt. Men igen, rørsleglæde er en af grundtankerne bag, og som står hernede også, glade børn lærer bedst. Og det synes vi er ekstremt vigtigt i vores daglige virke. Pædagogisk idræt bygger på de 3 ting, der hedder idræt, leg og bevægelse. Og det er utrolig vigtigt, når vi arbejder med pædagogisk idræt. Vi bruger det meget i vores hverdag.
så arbejder vi både noget, der hedder formelle og uformelle rum, men at vi laver også nogle didaktiske overvejelser omkring, hvad er det, vi gerne vil opnå med børnene. Hvad er det, vores hensigt er med den her aktivitet? Vi går ikke bare ind og sætter et eller andet i gang, og så siger, det kunne sgu også være meget fedt. Men der ligger faktisk nogle didaktiske overvejelser bag, hvor vi går ind og arbejder med, hvad er det, vi gerne vil. Men det er også samtidig et dynamisk begreb. Det vil sige, at man vil nok opleve, hvis man kommer til Vestmanna nu, kontra fra før vi gik i gang med det her, at institutionen blev meget mere dynamisk. Lokalerne blev meget mere dynamisk. Vi har stillet nogle andre rammer til rådighed, hvor det skal være fedt at bevæge sig. Og så er det altid, pædagogikken kommer i første række. Det vil sige, at vi har når vi har pædagogisk idræt på programmet, jamen så har vi en didaktisk overvejelse eller en pædagogisk overvejelse omkring, hvad er det, vi gerne vil opnå. Er det noget omkring det sociale? Er det noget omkring, vi oplever nogle ting i en børnegruppe, hvor der måske er nogle konflikter og sådan noget? Jamen så laver vi et eller andet spil, eller en leg, eller et eller andet, vi sætter i gang, og så har vi gjort os overvejelserne inden. Så derfor er det er derfor, det hedder pædagogisk idræt. Det 3 ting, som vi er inde på her, med leg og læring. Jeg skal lige følge med mine noter her. 2 sekunder. Altså, vores grundtanker omkring leg, det er jo det høje prioritet. Fordi vi arbejder med pædagogisk idræt, betyder det ikke, at fra børnene kommer om morgenen klokken 7, og så til de går hjem igen, så er der pædagogisk idræt på programmet. Der er selvfølgelig i løbet af dagen, er der nogle forskellige ting, men legen har også en utrolig stor plads ude ved os. Det vil sige, at det er der, hvor børnene så er der mulighed for at udforske nogle ting. Det er også derfor, hvor de arbejder med nogle af de ting, som vi måske arbejder med i pædagogisk idræt. Så er der selve bevægelsesdelen, som alle de her grundleje og sådan noget, som vi tænker ind i det også. Og så til sidst idrætten. Det er der, hvor vi ligesom lægger fokusen, når vi laver de der forløb, så er det selve idrætsdelen. Det vil sige, der er nogle lege eller nogle ting, som vi ligesom har bestemt inden, og så sagt, jamen nu er det her, vi arbejder med. Og det kan også være, der er ikke ret stort element af konkurrence, men det kan godt være konkurrence, det der med, at man også nogle gange skal lære, at nogle gange kan man tabe, men det er ikke noget, der fylder meget ud hos os. Ofte er det meget inkluderende, og sådan noget som kampleje for eksempel, må man godt slås med børnene? Ja, det må man gerne, hvis man spørger mig i hvert fald. Ungerne synes, det er mega fedt, når jeg gider at komme ind og smadre dem ind i puderummet, eller et eller andet. Eller i sidste måned, tror jeg det var, der havde de wrestling-kapping nede i fritidsskolen, og der var nogle forældre, der syntes, at det var måske lidt, kan man godt det, men ungerne, de hyggede sig virkelig meget. Og de fik lov at prøve kræfter, og alle de der ting, som man ikke må længere, fordi nu skal det hele være så sterilt, og alt skal være pakket ind, og børn skal ikke kunne komme til skade og sådan noget. Jeg vil sige, det fungerede mega godt, at de fik lov. I gamle dage, der gik vi ud på legeplads, eller ude i skoven, eller andet, og så fandt man ud, hvem der var stærkest og sådan noget. Nu fik de lov at gøre det i nogle Shiba-karmer og sådan noget, så det fungerer rigtig godt. Pædagogisk idræt, det er fra vores navnsretland. Det her, det er en af stuerne, som selv har lavet, hvad de tænker, er vigtigt for dem, men det bygger på de 4 grundsten, der hedder det fysiske, det psykiske, det kognitive, det sociale, og det får noget rundt omkring det hele barn. Og nogle eksempler på det, det er, når vi for eksempel laver en aktivitet, enten i forbindelse med samling, eller hvis vi er tur ud af huset, eller hvis vi er i gymnastiksalen eller hallen, eller et eller andet, jamen så kan det være, i sidste uge ved jeg, fordi nu har jeg selv dikteret, at sidste uge var det fysisk element, som var fokus på alle 7 afdelinger. Og så lavede man nogle lege, hvor man tillader udefra, så siger okay, men der skal være et fysisk element. Det vil sige, det kan godt være, at vi laver et vendespil, men vi skal ikke bare sidde ved et bord og spille vendespil. Jamen, så kører vi noget på, at man skal løbe rundt, og så skal man måske løbe over og vende brikkerne herover i den anden ende, eller sådan noget, ikke? Kryds og bolle kommer jeg ind på senere også, hvor man løber og sådan noget ting. Havde det nu været et kognitivt element, jamen så kan det være noget med, at man skal huske nogle ting, når man går rundt på en eller anden bane eller sådan noget. Så de bygger, vi har altid de her ting i tankerne, når vi laver aktiviteter. Alle 4 ting er jo altid i spil. Man kan ikke sige, at når man nu laver vi en eller anden aktivitet, det er kun det fysiske, der er i spil, fordi
jamen skal jeg nu afhængig af min kammerat, eller er det en stafet, eller sådan noget, jamen så er det sociale selvfølgelig også et spil, men vores fokus ligger måske på det fysiske. Så det er det, der er rigtig vigtigt, at vi er skarpe på at sige, hvad er det, vi gerne vil opnå. Og så arbejder vi med nogle læringsrum, når vi arbejder med pædagogisk idræt. Det første heroppe, voksen-barn-relation, det brugte vi rigtig meget tid på i starten, og det bruger vi stadigvæk meget tid på. Det er der, hvor vi går ind med vores planlagte aktiviteter, og så siger, jamen nu har jeg en atlan eller en plan om, at i dag så skal vi lave noget for fællesskabet. Og et godt eksempel er, den anden dag havde jeg været på tur med nogen fra fritidsskolen af, hvor der så var nogle børn, de ville ikke rigtig følge, så de ville ikke have noget med hinanden at gøre. Og så var der en af mine dygtige medhjælpere, han gik i gang med at lave en plan, som de så brugte i går nede i gymnastiksalen, hvor man lavede et spil, som var bygget op på, I kender sikkert det der med ringen, og så stopdansagtigt, men det var ikke stopdans, fordi at når man gik ud, jamen, så skulle man bare finde sammen i en ring. Så der var ikke nogen, der gik ud. Så det der element med, at man skulle ud og sidde og kigge på, det var fjernet. Men i stedet for så til sidst, hvor der ikke var mange ringe, så skulle man stå rigtig tæt. Og det fungerede mega godt. Jeg snakkede med ham i går, da han så lavede hans evaluering på det. Det der med, at nu tager jeg Jone, du sidder lige derovre og klør dig der. Hvis jeg nu ikke vil være sammen med Jone, jamen lige pludselig var jeg tvunget til at være sammen med Jone, uden at tænke over det. Så var det en fysisk aktivitet, og lige pludselig stod vi i den samme ring, og så var der absolut ikke noget problem, og børnene havde det mega fedt. Så det er et godt eksempel på et formelle rum, hvor den voksne ligesom går ind og styrer aktiviteten. Så er der det uformelle rum, som er barn-voksen-relationen, hvor børnene måske tager nogle af de ting med videre, vi har arbejdet med, eller det kan også være sådan noget som vores fysiske rammer, at de indbyder til, at man kan bevæge sig. Og det er jo utrolig vigtigt, at institutionen og legeplads og nærmiljøet og alt det der indbyder til bevægelse. Og der har vi måske lidt et problem på Færøerne, synes jeg, fordi at vi har en eller anden tendens til, at når vi bygger institutioner, så springer vi det hele væk, og så kører vi asfalt i, og så tænker vi, at det er skide godt. Jeg siger ikke, det er sådan alle steder, men mange steder, jeg har været i hvert fald, har det været et problem. Så det er noget, vi arbejder meget med at sige, hvordan kan vi sørge for, at vi skaber nogle rum, hvor børnene har mulighed for at bevæge sig, og hvor det er fedt at bevæge sig, hvor man ikke kan lade være at bevæge sig. Den sidste hernede, barn-barn-relationen, det er jo det, når børnene selv leger. Og det er der, vi som pædagoger skal være rigtig skarpe på at gå ind og så se, når der er nogen, der sidder og leger. Hvad er det, de har brug for hjælp til? Hvis vi så opdager, at der er nogen, der måske har svært ved at være med i en leg og sådan noget, jamen så kan vi gå ind og gå op i en voksen-barn-relation, og så ligesom lave en aktivitet, lave et spil eller lave en leg, som gør, at det her barn bliver puttet med ind i fællesskabet, for eksempel. Så det er ligesom de 3 læringsrum, vi arbejder med. Og jeg springer hurtigt henover. Jeg er bange for at bruge tiden, fordi jeg er god til at snakke. Men halvvejs godt. Ja. Det, der er vigtigt med at arbejde med pædagogisk idræt, så er det utrolig vigtigt, at der altid er en pædagogisk bagdør. Og den pædagogiske bagdør, det betyder, at alle skal have mulighed for at deltage. Det vil sige, at Edna, du sidder her lige forreste række her, at Edna, hun har ikke mulighed for at sidde herude, fordi hvis man arbejder med pædagogisk idræt, jamen, så skal vi have tænkt ind, inden vi går i gang, sige, hvordan kan Edna være en del af aktiviteten? Vi ved godt, hun kan være lidt passiv, men hvordan kan vi få hende ind i aktiviteten? Så det har vi selvfølgelig tænkt ind, og så har man mulighed for at deltage. Det, der hedder præferere legitim deltagelse, det vil sige, at det er okay, at hun måske bare holder et skilt til at starte med, eller hun hjælper mig med at slå med en terning, eller sådan noget. Og så lige pludselig bliver man måske fanget af det, og så kommer man ind og deltager i aktiviteten. Men det der med, at man sidder ude, eller bare kigger på, eller vælger det fra og sådan noget, det skal vi have tænkt, inden vi går i gang med aktiviteten, sådan at alle er med. Igen, også handler det meget om bevægelsesglæde, selvfølgelig. Hvis det er fedt at bevæge sig, jamen, så har alle også lyst til at være med. Men der er nogen, der måske lige skal se tingene an en gang imellem. En anden ting er også, spiller vi stikbold? Jamen i stedet for at have 1 bold, og der er nogen, der sætter sig ud og skal være død, jamen så har vi 2 bolde, og så bliver man inde på banen, og så er der meget mere gang i den. Vi kan også køre 3 eller 4 bolde på, for de bliver totalt kaos, og så er der aldrig nogen, der er døde. Men så er alle med, og så får du netop det der fit first, som Borg snakkede om, så får du den der højintensitetstræning,
Og man bliver fuldstændig smadret bagefter, fordi at man er bare i gang hele tiden. Det samme, hvis man leger fangelej. Hvis vi laver fangelej, så en god ting, det er, at man aldrig er alene. Fordi hvis jeg nu er mega langsom, jeg er ikke så hurtig, som jeg har været, hvis jeg nu er mega langsom, så kan jeg hurtigt blive udstillet af de øvrige børn. Hvis de er meget hurtigere end mig, jamen så sørger man altid for, at der er 2 eller 3 fangere. Så man altid har plads til, at alle kan deltage. Og igen også, inden vi går i gang med vores aktiviteter, så skal vi have gjort os nogle overvejelser omkring at sige, hvad er det, der skal til? Hvad er det for nogle knapper, jeg skal skrue på, hvis det her det er for nemt? Jamen, så ændrer vi lige lidt på lejen. Eller hvis det viser sig, at det er for svært for dem, så skal vi også kunne nedjustere, så alle kan deltage. Så det er den pædagogiske bagdør, og den skal være i alle aktiviteter, vi arbejder med. Og så den sidste ting, der er ekstremt vigtigt, når man snakker pædagogisk idræt, det er, at det er jo rigtig fedt, at jeg står og siger, at det er fedt at bevæge sig. Men hvis ikke jeg selv viser, at det er fedt at bevæge sig, eller hvis vi skal den her vej, og jeg står og viser den her vej, jamen så får man sgu ikke børnene med. Så det er ekstremt vigtigt, at vi voksne også synes, at det er fedt at bevæge sig, og viser, at det er fedt at bevæge sig. Den øverste oppe, det er vores musik fra musikskolen. Han er ikke engang en af mine, desværre. Men han kommer og besøger os 2 gange om ugen og laver musik med de unge mennesker. Men jeg må lige have ham med her, fordi han er jo en hamrende fed gut, fordi han kommer også og slås med børnene og alt muligt andet, ikke? Altså, så han er virkelig fantastisk. Han har sådan en musiklejestue, ikke? Og så er der nogle af pædagogerne, jeg selv, der kommer flyvende gennem ringen hernede. Jeg landede ikke så. Jeg troede, jeg var yngre. Jeg landede ikke så godt, men ungerne synes det var fedt. Så det er det vigtigste. Men altså, jeg skal ikke sige, at det er perfekt ude ved os, fordi man ser også nogle gange, at hvis de voksne går ude på legepladsen, så går man sådan her. Jeg tror, jeg snakker med mange institutionsledere. Nu kan jeg se, der sidder nogle enkelte her. Så går de voksne, og så går der et vuggestuebarn her, og så går der et vuggestuebarn her. Ja, ikke? Og så tager vuggestuebørnene, de tager jo det der med, at jamen, de voksne de går rundt her, jamen så holder vi i hånden, så går vi her rundt ind på legepladsen. Og der er ikke noget vuggestuebarn, der synes, det er fedt at gå rundt og holde i hånden. Men det er bare sådan, man imiterer de voksne. Ikke? Så man bliver på en eller anden måde passiv, fordi vuggestuebørn, særligt når de lærer at løbe, og på et tidspunkt, når de lærer kan hoppe med samlede ben og sådan noget, altså de synes jo, det er fedt at løbe rundt. Så det sker også hjemme, altså i Vestmanna. Det sker også, at man kommer gående. Jeg har også nogle gange prøvet, så lige har jeg sgu ikke nok hænder, fordi så lige pludselig går der en masse børn. Jamen så drøner jeg lige en tur rundt på legepladsen og løber, eller et eller andet. Jamen så løber børnene rundt. Det ved jeg ikke, hvorfor de løber, men de synes bare, det er fedt. Så det er utrolig vigtigt, at vi voksne, lige meget hvad vi laver, at vi også viser, at det er fedt at bevæge sig. Fordi hvis ikke vi er med, jamen så får vi sgu da ikke børnene med. Så kropslig kulturformidler, det synes jeg er ekstremt vigtigt, at man er bevidst om, at det er fedt at bevæge sig. Så kan jeg sige nok så meget. Det her det er et billede, jeg lige fandt, da jeg skulle sidde og lede efter billedet her. Det er mig og en af vores børn, der ligger inde på sofaen og hygger os. Så det er jo ikke særlig fedt, hvis jeg siger, at det er fedt at bevæge sig, så ligger jeg på sofaen og slanger den. Men sådan er det. Hvorfor pædagogisk idræt? Vi gik i gang i Vestmanna, det var fordi, at da jeg startede derude, der var vi 3 institutioner, og der var 7 forskellige stuer. For ligesom at få et eller andet fælles, så valgte jeg at tage pædagogisk idræt ind, og det er fordi, jeg havde prøvet det inde på Løkkemann og syntes, det fungerede super godt. Det foregår på den måde, at vi alle sammen kom afsted på kursus, det vil sige, at vi fik alle sammen et løft, og vi fik alle sammen et fælles sprog, som gjorde, at hvis jeg siger et K1-skema, jamen så ved de andre sgu også, hvad det foregår, eller hvad det drejer sig om. Så det synes jeg var super godt. Så det var simpelthen for at skabe en selv forståelse, og selvfølgelig også få fokus på wrestle, eller bevægelsesglæde. Og så var der jo de her, nu kunne jeg så i det stå endnu værre til end det ved, fordi jeg fandt en undersøgelse, hvor der stod, det var 27%, og når du snakkede om, det var 34%, den her fra i sommer, og så var der de der undersøgelser, som Magna dem lavede i 17, mener jeg det var, 19, undskyld, hvor man viste, at det stod dårligt til på Færøerne. Men den spændende del, det er, hvordan vi bruger pædagogisk idræt som vores metode i dagligdagen, når vi planlægger pædagogiske aktiviteter. Nogle stuer har det inde hver dag, som når de har samling for eksempel, så er der altid en eller anden bevægelse med.
Vi har taget det ind til vores personalemøder. Det vil sige, at når vi starter et personalemøde, så er der altid en af stuerne, der skal lave en bevægelsesaktivitet, for at vi også lige holder os selv i gang. Det er faktisk en rigtig fed måde at starte et møde på. Så bliver man lige on, inden man går i gang. Så skal de lave noget, der hedder K1 og K2-skemaer. Det vil sige, at de skal lave nogle afleveringer til mig. Lige nu er det en gang om ugen, hvor de afleverer. K1, det er, når man arbejder i det formelle rum. Det vil sige, det er pædagog til børn. Og K2, det er, når man laver nogle observationer på nogle ting, der foregår i børnegruppen. Så det kan også være noget omkring indretning og sådan noget. Så er der kommet flere aktiviteter på tværs af stuerne. Vi har juleløb, og vi har idrætsdage, og vi har haft forskelligt, som ikke fandtes før, og sådan noget, som har gjort, at der blev en bedre samarbejde på tværs. Man blev mere bevidst omkring indretning, og nu skriver jeg spindelvæv her. Der kommer et billede lige om lidt, som kan illustrere det. Jeg prøvede at sætte det ind her, men der vendte det rundt, så det duede ikke rigtigt. Vi har også haft forældremøder, hvor det var børn til kommende førsteklasser, hvor vi havde forældrene inde, hvor vi var ude på plænen og så spille sådan et kortspil, hvor man skulle løbe og sådan noget. Det var mega sjovt. Nogle af forældrene blev faktisk optaget, at børnene de nærmest fløj efter deres mor og far ind, fordi de skulle komme først og sådan noget. Men sådan er det. Og så har vi fået indrettet vores institution en lille smule anderledes. Det er ikke nemt med en gammel institution, men vi har for eksempel fået cykler på gangen og sådan nogle ting, så man altid er mulig for at bevæge sig. Nu kommer jeg for langt. Der. Her er et eksempel på nogle af de aktiviteter, vi har lavet. Vi har fået lavet noget klatrevæg, cyklerne på gangene, kan I se. Drengen oppe i hjørnet heroppe, han spiller memory, men det er ikke bare memory. Han skal først hen over alle bordene og under nogle taburetter og alt muligt andet, inden han kan vende, og så skal han tilbage igen og vente på den næste. Så er der nogle aktiviteter. Vi er så heldige nede i fritidsskolen, at vi har sådan en plæne udenfor, hvor vi kan arbejde. Så der er super lækkert. Vi har hallen, vi kan bruge nogle gange. Og heroppe i hjørnet, så kan jeg tænke, hvad er det med pædagogisk idræt, der gør børnene ind og købe ind? Det er jo faktisk, de lavede en kognitivt, altså nu ligger institutioner i Vestmann, de ligger sådan rimelig langt op i bygden, så de skulle gå ind i Arhandlen, som ligger helt ind i den anden ende. Og så inden havde de her små 4-årige her så fået nogle ting, som de skulle huske. Så det var sådan en kognitiv del i det. Og jeg synes, det var faktisk en meget fed måde at tænke det kognitive ind. Det behøver ikke være noget, man skal løbe, eller vi skal spille memory, eller alt muligt andet. Nu var det simpelthen bare at gå ind og købe ind, og så skulle man huske mange ting, man skulle have. Og havde de nu købt det hele til maddag og sådan noget. Så vores indkørsel op til stationen er blevet malet. Jeg har nogle kreative kollegaer, som har malet alle mulige ting på. Det er de piger, der hopper her. Og jeg har også et eksempel på, at forældre er kommet og afleveret, og når de så går ud fra stationen igen, så tager de lige den der lige snor 10 gange rundt, og så lakker de lige en gang og sådan noget. Og så synes jeg, så er vi sgu nået langt, når forældrene også gør det på vej ud. Nogle forældre synes, det er mega træls. Det tager lidt længere tid at aflevere, særligt når det lige kommer på, fordi vi skifter det en gang imellem. Det er bare sådan noget, der går væk i regnen. Men når forældrene begynder at lave de aktiviteter på vej ud, så synes jeg, vi er nået rigtig langt. Den sidste heroppe i midten der, lidt dårligt billede, jeg ved ikke, hvorfor det blev så kedeligt. Det er simpelthen et spindelvæv, som en af institutionerne, vores udvalg har lavet i forbindelse med vores projekt, hvor en kedelig garderobe blev til sådan en mega spændende bane, hvor børnene så skulle gå rundt og finde nogle frugter. Og de har faktisk også sat den op en gang inden, hvor forældrene, når de kom afleveret, så skulle man altså lige igennem den her bane her, og ind, og alt muligt, for at komme ind og aflevere madpakken. Og så var det lidt, vores underviser Grete nede fra Danmark sagde, hvor er den pædagogiske bagdør? Fordi at, jamen, hvis forældrene ikke gad at gå igennem det, og de skulle ind og aflevere madpakken, og de havde måske travlt, for de skulle nå i skole, eller de skulle på arbejde, eller sådan noget, så har vi heldigvis en anden dør. Men det gjorde faktisk, at personalet, de turde ikke at gøre det til at starte med. Så siger man, gør det bare. Gør det bare. Hvis der er nogen, der brokker sig, så må jeg være skraldespand, hvis det er. Så de gjorde det, og det fungerede mega godt. Og jeg var deroppe, og der kom nogle forældre ind, og de var helt med på den. Der var også nogen, der ikke havde tid. Det er helt okay. De gik ind ad den anden dør, og så afleverede de madpakken der. Så det var det. Og så har vi Superman deroppe på klatrevæggen. Så det er også nogle af de ting, vi har fået lavet for at fremme bevægelse. Men fordi vi arbejder med pædagogisk idræt, så handler det ikke om, at børn skal være motionister. Det skal være bevægelsesglæden, som driver værket.
Og det synes jeg er ekstremt vigtigt. Og vi som pædagoger og som læger og alle dem, som har med børn og unge at gøre, så synes jeg, det er utrolig vigtigt, at vi får skabt nogle rum og nogle rammer, hvor det er fedt at bevæge sig. Man skal ikke kunne lade være at bevæge sig. Og så handler det også om, at de voksne er tilpas usædvanlige. Det er en ting, som hende, der underviser i pædagogisk idræt, Grete, bruger meget. Og det kan fx være, at vi har en dag, der hedder gå baglænsdag. Så går vi alle sammen baglæns, så siger børnene, hvad fanden har Morten gang i? Jamen det er der gå baglænsdag. Ikke? Og så kommer der nogle ting, og siger, hvad helvede sker der? Ikke? Så skal børnene til at tænke, og så kommer der en kognitiv ting derop. Men den er rigtig svær. Den er rigtig, rigtig svær. Vi har gjort det nogle gange, men hvis der så er en af personalet, der ikke lige er med, eller sådan noget, jamen så duer det sgu ikke rigtigt. Så, og så lige til sidst, et citat. Fortæl mig det, og jeg glemmer det. Vis mig det, og husker det, og lad mig gøre det, og jeg forstår det. Så nu skal I lige rejse op, og vende front mod hinanden. Sådan en gammeldags god western-stil her. Man tager lige fat hernede i seksløberen hernede. Og når jeg så siger 1, så er det venstre hånd, man klapper sammen over hovedet. Ja, vi skal ned i her, altså western, ikke? Når jeg siger 1, så er det venstre hånd. 2, så er det højre hånd. 3, så klapper man her foran. Og hvis jeg siger 4, så er det almindelig klap. Er I klar? 1, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Tak for det.